Galopanspringet er en samlende øvelse, som bruges i stort set al form for ridning til heste på alle niveauer og i alle aldre. Galopanspringet er en samlende øvelse, og det gives ved, at man via den indvendige skinkel, som er hovedhjælpen i anspringet, fordi den er fremaddrivende, trykker hesten fremad, så man mærker, at hesten søger hånden. Hesten skal være stillet gennem indvendig tøjle til indvendig side. Udvendig tøjle er anholdende og retningsgivende, og udvendig ben giver signalet til anspringet. Vægten skal være let fordelt til indvendig side, og det skal den være for, at den understøtter den fremadgivende kraft på indvendig skinkel.